Nu er det knald eller fald, der er folketingsvalg. Du må ikke glemme at gå ned og stemme. Men jeg er ikke imponeret over det, de har præsteret. Dem, der sad på taburetterne i skabet med skeletterne. Så hvis man ikke kan sætte sit kryds ved ham der, Peter Plys, er der én ting, man kan gøre i alle stemmebokse? Lad anstændighed, anstændighed, anstændigheden vokse. Stem imod. Stem imod uanstændighed. Stem imod. Stem imod uanstændighed. Stem imod. Stem imod uanstændighed. Stem imod. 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 Haft et job. Stem dem, der bare vralter rundt og samler kugler op. Stem imod. Dem, der digter deres egen statistik. Stem og imod. Dem med den alt for lille diggelik. Stem imod. Dem, der bruger al energi. Stem på imod. At dyrke deres borderline anoreksi. Stem imod. Dem, der roder rundt med bilag og gæld. Stem imod. Dem, der ikke køber underbukser selv. Stem imod. Stem imod uanstændighed. Stem imod. Stem imod uanstændighed. Stem imod uanstændighed. Og stem imod. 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 Og stem imod. Dem, der ikke svarer, når man spørger. Stem imod. Dem, der ikke kysser i sin gadedør. Stem imod. Dem, der sidder numse på de rige og de store. Stem imod. Alle dem, der bruger spindoktorer. Stem imod. Flower power. Stem imod. Dinosaurer. Stem imod. Dem, der aldrig rigtig kommer ud af hængekøjen. Stem imod. Dem, der gang på gang fylder dig med løgn. Vi stiller op til Slotspladsen.